Kære seere, gør dig klar til en verdenssensation. Det her er ikke bare en verdensnyhed, det er en verdenssensation. Det her er den første kørende supersportsvogn, produceret, udviklet og bygget i Danmark nogensinde. Og det gode er, at det her er ikke bare et apparat, som kan køre. Den er sindssygt hurtig. Som du kan se på billederne, så er det stadigvæk en prototype. Men lige når vi er færdige med at køre et, ja, så bliver den splittet ad igen. Så skal den males og gøres fuldstændig færdig med henblik på en egentlig præsentation, en verdenspremiere, som kommer til at foregå ved Le Mans i år. Og hvordan den så kører? Det mest fantastiske er, at den er fuldstændig udramatisk. Og selvom jeg i øjeblikket råder over 1100 hestekræfter heromme fra motoren bag mig, ja, så kan jeg køre stille og roligt med 3000 omdrejninger, styre speederen fuldstændig som i hver anden personbil, altså lige indtil man træder den i bund. Og det var som at køre i en Polo, og stadigvæk går den altså over 350 km i timen. Det kommer jeg ikke til i dag, hvor jeg kører på en landingsbane, som er godt 1200 meter lang. Jeg kan afsløre, at hvis jeg starter helt nede i den ene ende og fyrer den fuldstændig af op til bremsepunktet, ja, så kan jeg nå op på 270 km i timen. Umiddelbart så styrer den altså også bare, om ikke perfekt, så i hvert fald indlysende forudsigeligt. En dag, så vil jeg skrive mine memoirer, og så vil jeg fortælle om den torsdag morgen på Sydsjælland, hvor jeg fik den store fornøjelse og glæde og fantastiske oplevelse, det er at køre prototype til Danmarks første supersportsvogn. Som ikke bare er lavet, som ikke bare eksisterer, men som rent faktisk virker fantastisk.